Velkommen til Hans Tausens Minde på vores tur rundt i det gamle Viborg. Læg mærke til bøgehækkene. De er plantet i facon som en kirke. Her lå Gråbrødrekirke, Franciskanernes kirke. En af Viborgs mange middelalderkirker. Hvis man kigger lidt mod syd, ser man Sortebrødrekirke, Dominikanernes kirke og også Domkirken. Det siger lidt om, hvor tæt kirkerne lå i Viborg i middelalderen. Gråbrødrekirke her blev faktisk reformationens vugge i Danmark. Hans Tausen, som havde været i Tyskland og havde hørt Luther, kom hjem til Danmark, kom her til Viborg, og fra Gråbrødrekirke begyndte han at prædike den nye lære. Der er skriftlige kilder på, at Viborg var lutheransk allerede i 1529, altså hele 7 år før det officielle årstal for reformationen i 1536. Kirken blev revet ned i 1800-tallet, og i 1836 opsattes det lille monument for Hans Tausen på alterets plads. I 2004 kom så den nye Hans Tausen-skulptur til. Kunstneren er Bjørn Nørgaard, og vi ser Hans Tausen, som prædiker den nye lære. Hans ord vises dels som tunger, dels som bølger foran ham, der når ud til menighederne. Den hvide sten i kassen siges at være den ligsten fra kirkegården, som Hans Tausen stod på, hvis kirken ikke kunne rumme alle tilhørende. I dag er der kun ganske lidt tilbage af selve klosterbygningerne. De er indrettet med ældre lejligheder. Men kig gerne ind i klostergården og fornem stemningen der. Næste stop er Borgvold med Bibelhaven. QR-koden finder du ved iskiosken på Borgvold.